Hvad så allesammen? Velkommen til Kraus FIFA, velkommen til en lidt anderledes episode af Kongerne af Premier League. Det er faktisk sådan, at jeg havde optaget episode 7 af Kongerne af Premier League. Problemet var bare, at lyden til var blevet fuldstændig, hvad kan man sige, undskyld, den er fucked up. Den havde valgt at optage med det fuldstændig forkerte mikrofon, hvilket vil sige, at når jeg afspiller klippet, så kan I sådan set ikke høre, hvad jeg siger overhovedet, fordi det lyder så, det er så dårlig kvalitet på den mikrofon, den er brugt. Så derfor bliver jeg altså nødt til i den her episode at lave, kommentere over klippene. Så det bliver ikke live kommentarer, det bliver mig, der kommer til at sidde og kommentere over klippene. Det er lidt ked af egentlig, fordi altså, nu er I vant til, at det er live kommentarer og så videre, og det her, jeg ved godt, det her ikke er selvfølgelig helt det samme. Så det er jeg selvfølgelig lidt ked af, men det er fikset til næste episode, så bare rolig. Den måde, jeg optager webcam med nu her, det er altså med OBS, hvilket ikke min computer ikke er så glad for at trække. Det er derfor, at grafikken på det nu her er lidt dårlig, men det håber jeg ikke kan leve med. Som sagt, det er bare kun én episode, det vil sige, at næste episode er det hele rettet igen, så bare rolig. Men ja, lad os bare komme direkte ind i klippene. Vi kan altså se første klip her, skal vi altså ind mod Arsenal, og vi kan se vores holdopstilling her hurtigt. Ikke noget specielt, jeg vil gå over selvfølgelig, ikke bare... Så bare lige så I kan se den, I kan pause, I kan altid gå tilbage og pause det, hvis I vil se hele holdopstillingen selvfølgelig, så ja. Yeah. Det er altså Arsenal, der får første chance her, Giroud opspiller sig til en rigtig fin chance der, men ikke noget stort problem for, Courtois-boks den der væk selvfølgelig. Her kører de så videre, igen Flamini, jeg ved ikke hvordan han formåsser sig igennem der, forspillet, jeg tror det var Oxlade-Chamberlain fuldstændig fri, og han brænder så på ja, grimmeste vis næsten der. Men... Så er det altså vores tur til at gå op og vise lidt tænder her. Vi kan se Pedro dribler, sætter han videre til Pato. Pato kommer altså udenom forsvaret, men han får altså ikke rigtig et ordentligt skud af sted der og tjekreder den sådan uden problemer faktisk. Helga Sola med et indlæg, og prøv at se det der. Courtois, hvad skal jeg sige? Jeg prøver at gå ud med målmanden der Courtois for at se, om han rent faktisk kunne gribe den. Og det troede jeg også godt, han kunne, men det kunne ikke, i stedet bliver zoomet ind på ham der også. Altså ja, alle sammen ved det, og hans fejl. Prøv at se den igen i en langsom gengivelse her. Courtois smider den indover. Courtois prøver at komme ud af boksen væk og rammer slet ikke engang bolden. Og så kan de altså hætte den nemt ind til 1-0. Men her ved halvlejen, så laver vi altså lige lidt ændring her. Vi kan se, at vi smider Willian ind på højre kanten i stedet for Pedro. Og så smider vi altså Benzema op på angreb i stedet for Pato, fordi de begge to har gjort det virkelig elendigt i den her kamp her. Og det giver altså meget hurtigt på det. Vi kan se, at Daniel Alves dribler flot, spiller videre til Marcelo, der rammer stolpen. Og så er det altså Benzema, vi lige har skiftet ind 10 minutter efter, at han er blevet skiftet ind her ved halvlejen. Så får han altså lidt heldig mål, godt nok. Vi kan se, at Daniel Alves igen en rigtig fin dribletur, han får taget sig. Marcelo, ærgerligt, han rammer stolpen med højbenet der, men den som er selvfølgelig klar til at samle op på den der og score til 1-1. Men det er selvfølgelig ikke nok for os. Vi skal altså op og have hele sejren også, så vi fortsætter med at presse på. Vi har et rigtig godt angreb her med Yaya Touré, spilleren ud til Benzema, ud på kanten der. Rigtig fin angreb her. Laver en lille ball roll, kommer udenom forsvarsspilleren der. Skyder på mål. Lidt heldigt foran altså i anden omgang der igen. Og så scorer han altså til 2-1 for os. Rigtig, rigtig fin mål. Vi får scoret et godt kontraangreb, vi får kørt. Lidt heldigt, at Benzema får den anden gang. Vi kan se den igen her. Rigtig godt ball roll, han laver der, kommer udenom forsvaret. Og der hvor en skyder bliver rettet, eller hvad hedder det, bliver ja, lagt af til ham igen i anden omgang. Lidt heldigt, men det skal der selvfølgelig også til. Ja, fortsætter vi igen. Eriksen når lige at flakke bolden videre til Willian der. Willian løber ud på kanten, sender den videre til Benzema, der er helt fri. 1-1 mod målmanden, og Benzema, han får selvfølgelig sit hattrick der. 3-1 mod Arsenal står den altså til os her. Benzema som sagt med hattricket lige blev skiftet ind i halvlejen. Og går så ind og vender kampen fuldstændig om, vi var bagud 1-0. Og han går så ind og scorer hattrick, og det er jo sådan en rigtig angriber at gøre. Altså Pato, som vi havde ind i første halvleg, der slet ikke havde et skud på mål, tror jeg. Jo, han havde det der ene skud på mål, som var meget svagt. Og så kommer altså Benzema ind i anden halvleg her og scorer hattrick for os. Og således ender kampen altså også 3-1 til os. Det er rigtig, rigtig fint resultat, vi får over Arsenal der, som er en af de sværeste modstandere i ligaen. Og vi hopper altså selvfølgelig direkte videre her. Vi kan se, at det zoomer lige ind på Benzema selvfølgelig, på grund af hans hattrick der. Vi hopper altså direkte videre her, og jeg ved godt, det er sådan lidt... Egentlig lidt kedeligt, at man bare hopper fra den ene kamp til den anden, men der er bogstaveligt talt intet imellem altså de to kampe. Der er ikke nogen, hvad kan man sige, nogen transfer eller sådan noget som helst, så derfor hopper vi bare videre direkte til anden kamp her mod Newcastle United. Jeg ved godt, det er lidt kedeligt at se på, men det ændrer sig selvfølgelig med tiden, når der også kommer transfervindue igen osv. Men sådan her bliver det desværre. Jeg ved ikke, om man kan sige desværre. Altså, I vil nok helst se kampe jo, kan man sige. Men sådan bliver det altså lige de næste mange episoder, indtil der er transfervindue igen her. Så spiller vi her en kamp mod Newcastle, som sagt, og vi laver et rigtig fint angreb der, for os at sende bolden videre til Benzema, men ikke et godt nok skud, han får sig det der. Tim Krul kan stille og roligt redde bolden. Her er Daniel Alves ude på kanten, dribler rigtig, rigtig godt der, sender altså bolden videre til Martins, der er 1-1 mod målmand, og hvordan han ikke scorer på den der, det skal I virkelig ikke spørge mig om.
fuldstændig vanvittigt, at han næsten ikke scorer på den der. En mod en mod målmanden, og har masser af tid til at sparke den ind, og alligevel så sidder den så lige på. Men det er William, der er ligeglad med. Næsten. Han kommer igennem der, og får altså også sat den lige på målmanden, og vores afslutninger i første halvleg, de var utrolig ringe. Men der er en mand i vores klub, der godt kan finde ud af at afslutte. Benzema. Boom. 1-0 til os. Rigtig, rigtig fint forarbejde. Ronaldo der, vi ser den lige i langsom gengivelse igen. Benzema med sit fjerde mål på to kampe nu for os her. Vi ser Ronaldo igen. Helt op på offensiv midt spiller han næsten der. Vinder altså bolden. Rigtig godt træk, Benzema får taget sig der. Og så scorer han altså til 1-0, som sagt. Her er det så os igen, eller Newcastle, der presser på igen. Vi får vundet bolden rigtig, rigtig godt der. Jeg er Tjoretta dribler ud på kanten der med bolden. Kommer helt ind der og får så afslutningen af stedet, men Team Kroll er selvfølgelig på plads og redder den der, som han også skal. Newcastle, de vil selvfølgelig også vise lidt, hvad de kunne, så de laver et rigtig fint angreb. Her vi kan se, Dumbia spiller den videre til Mario, eller hvem det var, det der kunne ikke lige nå at se. Rigtig fint afslutning for sat ind der, men den rammer altså overlæggeren og intet problem for Courtois, heldigvis. Så bliver det altså halvleg, og vi laver det udskiftninger her. Vi sætter altså Barber ind på venstre bakken, og så sætter vi Kennedy ind på venstre kanten der. Og så får de altså også lige en halvleg hver der. Og det giver meget hurtigt på det. Vi kan se Barber allerede i fuld hopla. Derefter 70 minutter spillet, spiller en rigtig fin bold i dybden til Kennedy. Barber løber altså indenom der, får bolden i anden omgang. Og Barber og Kennedy, som sagt, vi lige fik skiftet ind, scorer altså til 2-0 der til os. Vi ser lige målet igen her. Rigtig fint forarbejde. Barber spiller den videre til Kennedy. Og Kennedy med assisten der. Rigtig god 1-2, de forlader der. Barber stille og roligt sparker ind med venstrebenet. Så vi fortsætter altså her. Vi kan se Touré lave nogle rigtig fine driblinger på midten af banen der. Nemanja Matić får bolden, sender den i dybden til Benzema. Og den her chance her, der skal der altså være mål på. Men jeg prøver med rigtig dum idé at sende den over til William der, der desværre ikke rigtig får et ordentligt skud ind på målet der. Og Tim Krul kan puffe den ud til hjørnespark. Her ser vi Matić igen. Kæmper altså så hårdt for at få fat i den bold der. Det er noget jeg rigtig godt kan lide ved Matić der. Spiller den videre til Touré, og hans skud igen. Ikke noget der rigtigt volder Tim Krul problemer. Og så vinder vi altså kampen 2-0 her, som I kan se. Courtois der bare skyder bolden op, og så afslutter kampen der. Altså som sagt, så rigtig fint resultat vi får hentet ind der mod Newcastle. Og vi ligger altså nu på førstepladsen i Premier League med 3 point foran Leicester City og Manchester City, som ligger på 2. og 3. pladsen. Men udover det, så var det altså sådan set det for den her episode her. Igen, jeg er lidt ked af, at det blev lidt skuffende måske, med når det ikke er live commentary. Det er selvfølgelig ikke så hyped, og det er ikke så fedt at se. Og det er selvfølgelig ked af, men igen, jeg håber stadig nyde episoden. Og det bliver selvfølgelig, som sagt, hvad jeg sagde i starten, det bliver selvfølgelig live commentary igen til næste episode, det lover jeg, så bare rolig. Jeg har også en lille sjov ting til jer nu, fordi nu er jeg selvfølgelig lidt ked af her, med at det ikke helt gik i den her episode her. Altså, den her episode blev lidt anderledes, at den ikke blev, det ikke blev en ordentlig episode i hvert fald med live commentary. Derfor har jeg en lille sjov ting til jer. Hvis den her episode kan ramme 180 likes inden klokken 6 i aften, så vil jeg altså uploade episode 8 af Kongerne af Premier League også i dag. Det vil sige, hvis når I går ind og tjekker her klokken 18:00 i aften og ser at den her video har 180 likes eller over selvfølgelig, så vil jeg altså uploade episode 8 som sagt med det samme, og det lover jeg. Så til alle jer, der savner en god gammeldags live commentary Kongerne i Premier League, I må selvfølgelig meget gerne smide et like på videoen her. Hvis vi kan ramme som sagt 180 likes, så kommer episode 8 altså ud i aften. Så ja, igen, det var sådan set det for den episode her. Tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk som altid at smide et like, hvis I nød videoen. Subscribe til I ser mere. Og vi ses.